monster, monster high. Come on and be shy, monster, monster. The party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, chic and fly, monster high. We're student bodies, let's Varulv eller vampyr? Hvorfor ikke vælge begge to? De er begge totalt, altså, I ved. Snakker I om fyre? Ikke i dag. Den nye film har premiere. Twilight. Faktisk er det Twilight 3. Twilight er det sidste brag. Jeg har set de første 2 ligesom 1000 gange hver. Hvor mange gange har du set den? Jeg har aldrig set en film. Hvad Hvad er jeres problem? 16 dage gammel? Har aldrig haft en chance? Tøser, vi har en mission. Til auditoriet! Hey, flyt dig! Krisesituation. Her er den første film. Dokumentaren bag den anden film. Det er dødvigtigt, at Frankies første filmoplevelse bliver perfekt. Draculaura, du sætter projektoren til. Laguna, skru op for lyden. Med surround sound. Glem ikke popcornene! Eller lomtørklæderne. Kan jeg hjælpe? Nej, bare bliv siddende. Nyd nu bare filmen. Hey venner. Jeg ved faktisk lidt om elektricitet, og det ser ud som om I er blevet overbelastet. Hvordan skal vi nu se filmen? Ja, jeg var totalt højspændt på at se den. Hvad? Tænder. Hvordan er filmen? Fantastisk. Du vil elske den. Det var nummer 1001.